Ved I hvad? Vi har besøg i dag. Kim og Maja. Så kom der mad. Det var første halvleg. Ja. Det er det. Så er der kommet desserter. Vi kom til Ishøj Stationscenter. Så er vi kommet op til vores allerførste sted. 2. MF. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til København. Ja. Lækre København. Det er solskins København. Ja, det er jo fantastisk vejr, det er det. Og bagved, prøv at se en gang her. Paladsbiografen. Lækkert. Det er bare en rigtig fed bygning. Det er det. Vi er simpelthen kommet til København for at spise på en Bix, der ligger lige herovre. Sådan noget, ikke? Men ved I hvad? Vi har besøg i dag. Kim og Maja. Vi har inviteret Kim og Maja på en tur på Pinchot Nation, helt lige over bagved her. Det sad vi. Restaurant. Ja, det er så lækkert, ja, ikke? Og fordi det tænkte vi, det vil vi gerne gøre. Det vil vi. Så vi er kommet tur. Vi har endda taget toget herind. Det har vi. Fordi Kim og mig bor jo ude i Ishøj, jo, ikke? Så det var jo nemt. I stedet for at skulle tage bilen herind og sådan noget, det gider vi ikke. Nej. Så simpelthen, rigtig hjertelig velkommen til jer. Tak. Og håber, I har det rigtig godt. Det har vi. Er I sultne? Ja, vi også. Ja. Helt sikkert. Ja, for sandt. Og det er vi også. Vi er også sultne, ikke? Fordi det er lang tid siden rundstykkerne lige blev kørt ned. Det var klokken 6 i morges. Ja. Så, og nu klokken, hvad er klokken? Var det to? Ja. Så vi er ved at være sultne. Ja. Det er vi. Skal vi ikke bare gå derover af og så se, hvad det er, de har at byde på? Jo. Ja, det må det ikke. Vi kan da i hvert fald, vi kan kun blive smidt væk, jo. Ja, det er det. Det er jo lige herovre, jo. Pinchot Nation. Og det er ikke noget, som Sarina og jeg har prøvet før. Sådan noget, ikke? Men Kim og mig har prøvet det nogle gange, og det er faktisk derfor, vi prøver det. Fordi der er blevet snakket godt om det. Det er et svensk koncept. Nå, det er det. Okay, fedt. De har rigtig mange i Sverige nu. Der åbner faktisk en i Odense. Nå, det gør der. Snart. Ej, det skal vi prøve så. Ja. Men nu skal vi herind, ind og sidde og få noget godt at spise, noget godt at drikke. Ja. Så har vi fået sat os. Ja, og jeg har taget lyset med, som man nok kan se, fordi der er faktisk temmelig mørkt hernede, men det er jo også fint nok. Det er jo med til at give en god stemning, jo, ikke? Mm. Men prøv lige at se en gang her. Helt bestikket. Det er virkelig. Og jeg har en lille hånd, ikke? Det er børnestørrelse. Det er børnestørrelse, det der. Ej, hvor er det sødt. Popcorn. Ja, vi får popcorn, ja. Mm. Det er rigtigt. Det er jo ligesom det der cirkus-temaet, ikke? Ja. Mm. Ja. Så nu skal vi lige have hentet en app til telefonen, og så kan vi jo så sådan stille og roligt komme i gang. Skal vi ikke gøre det? Ja, vi er tørstige. Det er vi. Nå, men det der sker her, når man er på Pinchot Nation, det er, at man skal have en app til sin telefon, og så sidder man og scroller igennem hele kortet her, og så har man en lille seddel her, hvor der står et nummer på, og så bestiller man bare de ting, som man gerne vil have. Og jeg har taget lyset med, det har jeg. Så bestiller man de ting, man gerne vil have. Og det har vi så gjort nu, så der er virkelig blevet bestilt ind. Mm. Og nu går damerne op og henter drikkelsen. Det skal man selv hente. Det kommer de ikke ned med, men de kommer ned med maden. Så det er ret spændende det her. Og der er jo hyggeligt derinde, jo, ikke? Det er der jo. Prøv lige at se en gang her. Ja, det er lidt sjovt. Ja, det er det. Det er med små bud. Ja, men jeg synes, det er vildt fedt, ikke? Ja, det ligner ikke nogen andre restaurant, man har været på. Jeg skal lige prøve at rejse mig om der her. Lige se en gang, ikke? Det er sådan et cirkusstemning, men det er også inde i den gamle cirkusbygning. Mm. Er det ikke rigtigt, Kim? Jo, den gamle cirkusbygning, det her, ikke? Så ja, det er jo, det synes jeg er ret fedt, det her. Mm. Det er det. Se en gang, det er da hyggeligt, det så her. Så kommer popcorn, når vi starter. Ja, popcorn, ikke? Og så kommer maden ind, bliver det sat her på de her, boiler her. Ja. Ej, det kommer ind på sådan nogle brædder. Åh, brædder endda? Okay. Så er der drikkelse. Ja. Ej, det ser da fint ud. Ja. Ej, nogle sjove nogen der. Så er der Pepsi Max her til drengene. Ja. Det er der. Og rabarber til. Ja, du fik rabarber der. Ja. Fersken. Ja, noget fersken et eller andet. Ja, ej, det ser da fint ud. Ja. Det ligner næsten Tequila Sunrise. Ja, det gør det, ja. Ja. Skal du være fuld i aften der? Nej. Det bliver sjovt at have med jer. Ja, men man kan se, de her størrelser her, ikke? Det bliver nok en to-stopper. Ja. Eller en tre-stopper. Ja. Nej. Nå, vi skal sidde og snakke lidt og hygge os. Ja. Så kom der mad. Prøv lige at se en gang her. Så er der altså retter. Se de små bøffer. Ej, kunne du se her? Jeg tager lige... En mini-burger der, ja. Ja, vi skal lige have nogle billeder af det her. Ja. Altså, nej, hvor er det sødt. Det er den der pastaret der. Nå, ja, det er din pastaret, ja. Nej, hvor er det fint det her. Og syge, det er det. Ja. Og så er der jo kylling herovre. Nej, det er blomkål. Det er blomkål. Ej, ja, blomkål. Ja. Så er der lidt... Ja, prøv lige at se her. Nej, hvor er det kært det her. Ja.
Det er virkelig godt, ja. Det her. Det bliver sjovt, det her. Sæt dig ned, så ja, vi skal have noget mad. Det skal vi. Tag for jer retterne. Kom, ja. Lad os komme i gang. Og så en gang her, så er der det her børnebestik her, jo, ikke? Og den føles faktisk fin også. Og der var kartoffelmos med. Ja, noget chili mayo, ikke? Ja, noget chili banæs, ja. Og så noget tomato gravy, eller hvad det hedder. Ja. Det smager så godt. Det er altså sjovt at sidde og spise med dværgbestik. Jamen, så går det ikke så hurtigt. Det kunne være, at vi skulle indføre det, når vi kom hjem. Og det ville være en god idé. Det kan være, du kan få to sæt. Så kan du være, at jeg når at blive færdig. Det smager godt, det her. Det er altså ret sjovt. Og så er der noget tomat ned under her. Det er sådan noget tomatvælis, tror jeg. Mm-hmm. Nå. Jamen, Kim, inden vi går i gang. Ja, okay. Lad os få noget god mad. Ja. Ej, det ser altså godt ud. Det gør ja, det. Det smager rigtig godt. Ja. Det er en god anbefaling, det her. Ja, det smager også godt. Ja, det er jo din pasta med mørbrad i, ikke? Jo. Ja. Det smager godt. Og der er faktisk mere mørbrad i, end jeg lige har regnet med. Ja, de er ikke snydt. Mm. Det synes jeg faktisk er sjældent. Jeg glæder mig til at smage det der blomkål der. Ja, det smager godt. Fortyrestegte blomkål. Mm. Det glæder mig til at smage. Så er der chili mayo. Ja, og de små burger her. Mm. Ja, det var de der kylling der, ikke? Ja. Prøv lige at se her, der er faktisk bacon. Der er ost. Det er en bacon burger. Bacon cheeseburger. Ej, hvor er det fedt. Nå. Vi skal i gang med at spise, det skal vi. Det må man godt spise med fingrene. Så jeg har det til lyset her, det gør jeg, fordi at, det er sådan en længere forklaring, hvad fanden der lige er sket her. Sådan. Men vi håber på, at det går. Det gør vi. Friteret blomkål. Jeg har hørt, det skulle være en god sag. Ja. Det er ligesom dem, vi får nede på... Er det det? Ja. Det smager sindssygt godt. Altså, det skal vi smage. Mm. Og så er der lige sådan en bacon cheeseburger her. Mm. I børnestørrelse. Det er altså sjovt, det her. Mm. Jeg skal lige smage det her. Og så er der er chili mayo i, jo, ikke? Mm. Og det er jo fingermad, det her, jo, ikke? Dejen, den er altså lidt krydret. Ja, det smager sindssygt godt. Smager det ikke lidt det, som det? Ligesom det, du får nede på kineserne? Ja. Ej, det smager godt, det her. Der er bare mere panering på dem her, end der er på det nede i... Ja. Det er godt. Det er det. Skal du også tage en bid af din... Jamen, det kan man lige... Hvad siger I derovre? Jamen, det smager godt. Ja, vi er også i gang. I er fuld gang? Ja, med vores... I er vant til at komme her, jo, ikke? Så... Ja, vi har i hvert fald været her en del gange. Det er rigtig burger. Det er godt sted, det her. Det smager godt. Det er en brioche-bolle. Ja, en brioche-bolle, ja. Det er rigtigt. Nej. Hvad er der lille? Det er også og cute. Ja, det er også fingermad. Med lidt spyd i her. Så når man spiser en Big Mac på McDonald's, så tager man lige fingrene ind under. Det smager godt. Kan du tage mine Swedish meatballs der? Ja. Den kan kippe nu. Har du fat? Ja. Det var godt. Vi tager lige en bid mere. Og vi siger nu, når vi er. Og vi siger jo tak. Men det var så lidt. Det er, så skal du det, have... Det er under børnemaden, det her. Er det under børnemaden? Ja. Det er jo bare også sådan nogle hapser, jo. Det er spændende at høre. Det er der normalt størrelse kødboller i en tal. Ja. Det er sådan tyttebær med. Er det godt? Ja, det er sovs. Det er godt. Er det en god sovs? Er der sådan noget tyttebær i eller sådan noget? Ja, tyttebær herovre, ja. Og så noget kartoffelmos i. Ja. Det er godt. Det er ikke sidste gang, vi spiser her. Det vil jeg godt lige have lov til at pointere. Ja. Så er der chicken popcorn her, som det hedder så på kortet. Ja. Spændende. Hvad siger du, der er for noget? Nå ja, der, hvad er det for noget? Det er nudelretten. Nudelretten, jeg ser. Ej, det er sådan en nudelret, ja. Ej, det ser fint ud. Ej, spændende. Ja, den smager altså også. Kinamad er godt, ikke? Jo. Det er en stor stykke kylling, der er i. Hvad siger du der? Er det Olas kylling? Ej, det ser altså godt ud, det gør jeg. Ordentligt stykke kylling, ja. I nudelretten der. Ja.
Altså fint. Ja, der er ikke, fordi de sparer ikke på det. Nej, det er ikke, og det gør der ikke. Det synes jeg ikke. Nu skal vi lige smage det her kylling popcorn her. Ja, det er nok. De er lidt søde i det. Og krødret samtidig. Ja. Ej, det smager godt, det her. Det smager dejligt. Så får du kinamad i dag, det skal. Og en sød lille boks, ikke? Mm. Ja, man får sådan der gadesælger der, ikke? Ja, netop, ja. Ej, det er lidt fint. Mm. Rigtig, det er godt. Ja, som jeg ser over på Kim, det er nogle rigtig fine kyllingstykker, ikke? Ja, ja. Så er det fint. Er det godkendt? Ja, prøv at se. Prøv at se her. Åh, det var for et rigtig stort stykke. Og et stykke, ja. Det smager godt. Ja, det gør det. Altså, en god anbefaling, det her. Det vil jeg nok have lov til at sige. Så hvis chefen for Pintus Nation ser med sådan noget, så næste gang Kim og Maja kommer her, så skal det lige have 50%. Det har jeg bare givet dem. Det vil jeg lige foreslå. Og så deler vi, at I får 25. Ja, det er jo det. Nå, vi skal fortsætte. Vi har bestemt med at drikke. Det bliver en 2-stopper, i hvert fald. En 3-stopper måske. Nå, nu har vi, det var første halvleg. Ja. Det er det. Ja. Første halvleg overstået. Nu har vi strukket ud og klar til. Jeg ser, der mangler altså noget lys, og det gør der. Ja, og vi har fået en ny drikke. Jeg håber, det går med lyset, for det, der er nogle ting, der driller. Vi har fået lidt at drikke igen i glasene. Vi har fået en, vi er på tostopperen her. Ja. Det er vi. Den brune vand og den orange. Ja, i dag er den jo ikke gul, jo. Nej. Røde. Nå, vi skal have bestilt noget mere her på appen her. Ja. Så kommer vi tilbage, når vi har fået noget mere foder. Og hvad skal I? Så er der kommet med igen. Og der er fish and chips her. Det var til mig, ja. Og Kim skulle have... Hvor meget mad skal du have? Loaded fries. Jeg har et madrøv. Ja. Sig mig lige, hvor meget mad skal du have? Ej, det ser altså godt ud, det gør det. Og så en beef taco. Det er en beef taco, den der. Ja. Den ser fin ud. Og så prøv lige at se en gang her. Der er dadler med bacon op. Og sweet potato fries og en barbecue burger. Mm-hmm. Og du har fået forårsrullet simpelthen. Ja. Og så er der en almindelig burger mere. Majs. Nå ja, majs. Ja, overfor og til. Crispy chicken der. Og Maja. Og flere majs. Ja. Det er virkelig godt det her. Ja. Ja, det er meget sjovt. Det er et godt koncept. Ja. Det vil jeg godt have lov til at sige. Det synes jeg. Synes også, det er altså spændende mad det her. Og et eller andet sted, man er super på. God smag i. Man er lidt længere om at spise maden, end hvis man bare fik... Ja, det er lidt ligesom at sidde og spise fondue, eller raclette, eller sådan noget. Ja. Det er det. Eller brunch. Ja, det er brunch, ja. Der kan man også sidde længe. Mm-hmm. Skal vi lige smage de her dadler her med bacon på her? Forårsruller, den går man aldrig igennem. Og du fik den der pasta ret? Ja, jeg fik pasta ret. Den er god. Ja. Rigtig god. Skal vi... Det er altså god mad, det her. Ja. Det er det. Vi er rigtig glade. Det er vi. Ja. Nå, lad os komme i gang. Ja. Og hygge. Skal vi lige prøve fish and chips her? Jeg har fået her. Det er tartarsovs her. Det er det, ja. Det er kun indledning, der kan lave for mig. Nå, men altså, det er jo også lavet på en speciel måde, det her, ikke? Ja, det er torsk, man normalt bruger, ikke? Jo. Ja. Torsk eller kulmule? Ja.
fik man, får man sådan to stykker? Ja. Ja, okay. Det synes jeg egentlig er okay. Det er altså nogle fries. Ja. Det smager meget godt. Mm. Meget god sovs. Mm. Mm. Det kan jo sagtens spises. Det var værd at prøve. Mm. Vi er ved at være med det nu. Ja. Det er, jeg har lidt tilbage. Jeg har lige lidt kylling her og sådan noget, som jeg skal lige have. Og så vil vi lige få lidt ekstra drik. Ja, ja, brune vand. Ja, det er gudvand her, ikke? Den brune vand her jo. Ja, ikke? Det er jo godt jo. Nå, nu vi skal ned og sidde, så vi lige får spist kyllingen. Nu skal jeg lige have den sidste dadel her i baconstrøb. Det smager så godt. Det gør det. Det er altså bacon omkring omkring sådan en dadelfætter her. Det er noget, der rykker. Mm. Det er godt. Mm. Og så kyllingen her. Ja, så mangler der ikke mere, Joel. Nej, så mangler faktisk ikke mere. Så er vi faktisk ved at være der. Eller skal vi have en omgang mere? Nej, jeg skal ikke. Nej? Nej, vi er ved at være med i det alle sammen. Det er vi. Det kan jeg jo godt hilse at sige. Hvad siger du? Skal vi have dessert? Nej, I vil gerne have dessert, ikke? Nej, jeg vil godt have sådan tjøvest. Jeg sidder over på desserten. Det gør jeg. Skal jeg have varmt kakao? Nej, det er lige meget. Så, ja. Og det skal jo bestilles på appen her også, jo. Jeg vil gerne have en kop kaffe. Jeg har sodavand her, så... Det har været rigtig fint med det her. Virkelig en succes. Ja, så er der kommet desserter. Det er der. Der er Cheerios til dig, Kim. Ja. Og er den i midten der? Det er tiramisu. Det er tiramisu, og så er det en creme brulee. Ja. Og jeg skal bare have noget is med noget chokolade i. Det skal ikke være så avanceret som sådan. Vi skal bare lige have en lille dessert her. Den ser ud som om, den er ved at stikke af for dig herovre. Ja, du får det spist. Lad os give den gas. Ja. Ej, jamen, det ser fint ud. Ja, det gør. De der, de ser altså gode ud. Ja, det gør de. Ja. Der er sådan, og du har endda fået dømmelseschokolade med? Ja, det er noget. Det er Nutella, er det ikke? Varme Nutella eller sådan noget? Det er i hvert fald det bedste til det. Det ser lækkert ud. Nå. Er det godt? Nu kan jeg ikke huske, hvad den hed, den her. Men den ser meget god ud. Det er bare almindelig vaniljeis. Ganske almindelig vaniljeis. Med marshmallows i. Ja, tror jeg. Ja. Og nød og noget sukker. Mine damer og herrer, dessert. Nutella sovs. Mm. Ja, det smager godt. Ja. Det gør det. Hvad med din? Ja, det smager også rigtig godt. Den er virkelig lækker. Crunch. Virkelig lækkert. Mm. Den eneste, vi er lidt skuffet over, det er tiramisu. Ja. Hvad er der med det? Jamen, det er ikke tiramisu-creme. Er det ikke det? Nej, det er æggesnaps nærmest. En æggesnaps? Ja. Okay. Ja. Skal vi have en ny, eller? Nej. Nå, vi skal i gang med vores desserter her. Så er vi snart ved at være der. Ja. Det er snart ved at være tid. Skal vi snart ud og strække maveskindet? Vi skal ud og strække maveskindet her. Ej, det har været fint, det her. Det har det. Nu vil vi pakke sammen. Skal vi udenfor? Tusind tak. Ude i den friske luft. Ja. Ude at få strukket benene. Jamen, det var jo en god gang mad på Pincho Nation. Det var kæft, det har været sjovt, det her. Det har det været rigtig skægt. Alle mulige små retter og sådan noget, jo. Det var sjovt at prøve. Virkelig skidt. Men det var god mad. Det var det. Så det var en god anbefaling for Kim og mig, at vi skulle prøve det. Skal vi give det stjerner? Jamen, det skal jo have stjerner, jo. Det har vi jo slet ikke snakket om. Nej, men det, selvfølgelig skal det have stjerner. Og jeg synes 4 stjerner. Det synes jeg. For jeg synes, det var et sjovt koncept. Det synes jeg faktisk. Ja. Det er faktisk det rigtige. Det synes jeg. 4 stjerner. Servicen er i top. Ja, servicen er også god. Ja, altså, så mine damer og herrer, 4 stjerner til Pinto's Nation for god mad. Ja. Så kan det kan ikke være bedre, ikke? Nej. Hvis det skal have 5 stjerner, så skal vi over på den anden side, hvor der står feed herovre. Ikke? De fik 5 stjerner. Det gjorde de. Selvom vi ikke brugte det dengang. Nå jo, men sådan er det jo. Det er jo en anden pris, ikke? Det er jo derovre for 2 mennesker. Ja, det er jo helt. Skal du have prisen? Jamen, det kan vi godt, ja, ikke? Ja. Og dagens skade, hvad var det? 1780. 1780, ja. For fire mand, ikke? Ja. Med drikkevarer det hele, ikke? Ja. Det er selvfølgelig mange penge, jo, ikke? Men det smager jo godt, jo, ikke? Det er ikke for 4 mennesker. Nej, det er helt fint. Det er ikke dyrere end at gå ud og spise en ret på en... Nej. Eller og ingenting engang, det er København. Ja, lige præcis. Så koster det jo, det ved vi jo, ikke? Sådan er det jo bare. Ja. Nu skal vi, vi skal tilbage til toget nu. Vi er stadigvæk herinde ved Palads, som I kan se. Woohoo!
Men vi skal tilbage til toget. Og Tivoli. Ja, og så skal vi retur til Ishøj. Det skal vi. Så lad os komme derud af. Så er vi kommet med toget. Det er vi. Vi kom til Ishøj Stationscenter. Hedder det stadigvæk det ene tag? Ishøj Stationscenter? Ishøj Bycenter. Ishøj Bycenter, ja. Har vi ikke været her i 300-400 år eller sådan noget? Det har vi ikke. Ej, så gamle er vi ikke. Ej, det er ret interessant det her. Vi har fået set noget nyt i dag. Ja. Sådan er det jo. Vi er snart slut. Videoen er snart overstået. Jeg håber, I har holdt ud så længe. Så er vi kommet tilbage til radiobilen. Ja. Det er vi. Tilbage i Ishøj. Og den står der endnu. Og Kim og Maja, vi er rigtig glade for at have været ude sammen med jer i dag. Det er vi. Ja. Det har været en hyggelig tur på Pinchos Nation, som super det jo hyggeligt. Hedder. Er det ikke sådan, det hedder? Jo, Nation. Pinchos Nation. Ja. Vi siger tusind tak. Det er så fedt. Det er det. Det har været fedt. Og så er vi ude og køre tog også, jo. Det kunne vi så ikke filme, fordi der var bare en milliard mennesker i toget. Så for det var gratis i dag, jo. På grund af et jubilæum, jo. Ja. Men vil vi sige tak for nu. Det vil vi. Det har været rigtig hyggeligt. Det har det. Og så, på gensyn, ja. Det er ikke sidste gang, vi er her. Vi må snart komme over til det jyske. Ja. Og vi skal lige et andet sted, fordi vi har boet i Ishøj en gang for mange år siden. Ja. Da Serena og jeg, vi lærte hinanden at kende. Ja. Der var det faktisk... Nej, det var da vi flyttede sammen. Det første sted. Ja, vi havde kendt hinanden siden 87, ja. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Og der flyttede vi faktisk til Ishøj, heroppe, vores første lejlighed. Der skal vi lige over lige om lidt. Ja. Så hæng på. Så er vi kommet op til vores allerførste sted. Stedet, hvor vi flyttede sammen. Ja. Dengang vi var unge. Ja. Og det er jo her, Vejlebrovej, nummer 44. Anden midt for, var det. Lige heroppe, Serena siger det op i den der, ved siden af de der hvide patienter, så den der. Der skulle det være deroppe. Ja. Ja, i den midterste. Ja, det var en, hvad var det, en halvandværelses, ikke? Jo. Ja. Det må det hedde en halvand. Vi havde et lille kammer. Vi havde et lille kammer, et lille sovekammer, hvor der lige kunne stå en boksmadras ind i. Det var... Jamen, der var plads til os, ja. Der var plads til os, ja. Ja. Og Bonnie, vores rottweiler, som vi fik dengang. Vi har haft en stor rottweiler. Jeg har faktisk haft to. To og Bonnie. Det var den spæde start på vores tilværelse sammen. Det foregik herude, jo. Ja. Det gjorde det. Man bliver sådan følelsesmæssigt, når man lander herude. Ja, det... Og lige se på det, ikke? Skal vi prøve at gå ind? Ja, vi skal prøve at gå ind bagved. Og huslejen dengang, vi gav jo 3500 om måneden for huslejen dengang. Ja. Det var også en slags penge, jo. Det var så inklusiv varme. Ja, kan du huske, hvad år det var? Det var 89, ikke? Jo, det må det have været. Ja, 89, ja. Det var i herrens år. 1989. Der boede vi her. Så vi boede her ikke så længe, men lidt beløbte det til. Lad os prøve at gå ind i gården her, se om vi kan kende det. Det var indgangen. Vi boede der. Ja, det gjorde vi. 2. MF. Det var her, vi boede. Nej, det var sjovt at tænke på. Ja, og ham der med schæferhunden, han boede jo derovre et eller andet sted. Ja, ja, vi kendte nogle stykker hernede, ja. Det gjorde vi. Gide, hvad der er blevet af dem i dag. Ja, og hvad var det, de hed, dem der boede op på? Det var jo Linda og Hans Henrik. Ja, det er rigtigt. Ja, der boede nogen, som var lidt ældre end os. De må være nogle ældre mennesker i dag, hvis de er sammen stadigvæk. Ja. Gider nogen, det kunne være sjovt, hvis de en tag så med. Ja, det kunne være lidt sjovt. Ja, de boede deroppe. Linda og Hans Henrik, ja, de var pisseflink, det var de. Tredje sal til venstre. Var det tredje til venstre? Ja. De var vildt søde, det var de. Ja, det var de. Rigtig flink. Jeg kan huske en gang, vi kom hjem her fra en fest herude. Ja, vi kendte også en pige, der boede ovenover. Nej, hun boede ved siden af os. Hun ved siden af os, ja. Så der var det kæresteproblemer på et tidspunkt, og sådan noget, så hun var ked af det, så hun måtte vi hjælpe lidt og sådan noget. Men vi lærte jo folk at kende herude, og det var fedt. Ikke? Vi kom gang hjem fra en fest herude og sådan noget, ikke? Ja, det var hendes fest, jo. Det var hendes fest, ja, ikke? Hvad har hun måtte blive? 18-20 år? Ja, noget af den stil, ikke? Der var jeg godt svimmel, det kan jeg godt sige det. Jeg måtte kravle op ad trapperne, så svimmel var jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået at drikke den aften der. Ikke den brune vand, det var godt. Det var ikke den brune vand, nej, det var det ikke. Puh, ja. Nå, vi skal lige prøve, vi skal over i gården derovre, så der er sådan en græsplæne herude, der skal vi lige ud og kigge. Så er vi også snart ved at være færdige. Nu har I hørt nok på os for den her gang her. Men jeg er da glad, hvis I har holdt ud så længe. Det lyder jo som om, at de synes, det er lidt sjovt. Jamen det er jo, ja. At fortælle. Ja, vi har jo planlagt, at vi skal lave sådan en memory lane tur, hvor vi fortæller, hvor vi har boet henne og viser det. Hvad især, og hvordan vi har lært hinanden at kende. Ja, det er noget en video, der kommer til at tage noget tid.
Det bliver klippet sammen med en helt masse forskellige. Nå, lad os gå den her vej ud her. Det var lige en lille hurtig tur op i Ishøj, ja, hvor vi har boet en gang. Vi kommer jo med igen. Ja, det gør det. Ja. Vi skal have lavet sådan en video der. Det skal vi. Men ved I, ja. Det var en fed tur ind til København, sammen med Kim og mig. Det var det. Ja, det var fedt at smage det der. Ja, det var sjovt at prøve. Ja, det var rigtig sjovt og hyggeligt. Ja. Og nu står vi her oppe i Ishøj med radiobilen. Og simpelthen vil sige tak for den her gang her. Og det har været rigtig hyggeligt, at jeg gider at kigge med. Og husk alle de ting, jeg skal huske med like-knap og abonner-knap og alle de andre ting og sager. Subscribe og hvis I ikke allerede har gjort det. Ja. Skriv en kommentar. Det er ret vigtigt. Ja. Jeg skal nok gøre, hvad jeg kan for at svare på tingene. Det skal jeg. Efter bedste evne. Det skal nok gå alle sammen. Kan I have en rigtig god weekend. Og vi ses derude i den næste video. Pas godt på jer selv. Hej så længe.